Er det fedt sådan der, skal tjekke? Den filmer. Nej, ja, kæft. Er det fedt sådan der, eller skal jeg tage kasket på? Tag din kasket på. Det er om. Okay, nævn 3 ord, der beskriver rap. Hvad er det første, I tænker på? Aggressiv, motivation og smart. What the fuck? Hvad var det, jeg sagde? Don't kill us, mother. Hej, jeg hedder Valid, og jeg er integreret. Og jeg har min backup dobbelt her. Fortæl lidt om dig selv. Jamen ikke. Jeg fortæller lidt om dig selv. Hvad er I, mand? Ja, men jeg skal lige starte på. Ja. Jeg går til fodbold. Jeg har snakket med lidt lang tid. Prøv lige vent. Ja, det ved jeg godt. Jeg har gået til fodbold, og og jeg har været sammen med lidt lang tid nu. Han lyver. Og han vil gerne have, at jeg skal være hans backup og sådan noget. Ja. Så jeg bakker ham op sådan rigtig hurtigt. Ja. Det er rigtigt, hvad jeg siger. Okay, hvad er det første, I tænker på, når I hører ordet rap? Jeg tænker ikke på damer. Fuck damer. Alle jer derude, fuck damer. Undskyld. Jeg er dejlig dame. Nej, når jeg bliver kendt, ikke også, så skal jeg ud i Danmark. Ud fra Danmark. Ud fra Danmark. Altså, jeg er integreret. Men jeg skal ud fra Okay, Danmark. ved du hvad? Sluk lige. Det der, det kører ikke, det der. Hør. Du starter, hun siger, hvad er det de 3 ord, du tænker, når du rapper? Hvad skal jeg sige? Hvad skal jeg sige? Bare det der skal sige, hvad skal jeg sige? Ja, Tupac. Men du skal sige noget. Nej, jeg siger Tupac, du siger en, og så siger du to. Nej, jeg siger Tupac først, du siger 2 andre, okay? Okay. Du skal lige finde på noget, hvad er det? Okay, det filmer. Okay. Når jeg tænker på rap, så tænker jeg sådan på en måde Tupac, hvordan han rapper. Han har skabt sin egen stil. Hvad tænker du, Ali? Jeg tænker på 50 Cent piece derude, og jeg tænker på alle de små rapper, som koncentrerer sig og motiverer. Han ved ikke, hvad han bruger. Hvem så motiverer? Kan man ikke sige det? Motiverer? Motiverer? Jeg ved ikke, hvad han siger. Jeg tager det sammen. Hvad skal jeg sige? En pik? Tyggegummi. Hov, min telefon er. Ja, kom nu. 50 Cent og Lady Gaga. Lady Gaga. Lady Gaga rapper ikke. Justin Bieber, kom nu. Nej. Jeg lader helt forfra, kom nu. Okay, hvad er det bedste minde, at du har med rap? Prøv lige at vente 2 sekunder. Hvad sagde hvis vi får lige det der rap igen. Når jeg hører ordet rap, så tænker jeg på Tupac. Han har skabt sin egen stil. I behøver ikke beskrive, bare sige ordet, altså det. Du ved ikke, de tænker jeg tænker bare direkte Tupac. Og jeg tænker på 50 Cent og Justin Bieber. Og ved du hvad, du skal bare holde din kæft. 50 Cent og hvem? Justin Bieber rapper ikke vel? Han synger. Jamen det er det samme at synge og rap. Nej. Jo. Syng det noget helt andet. Nej. Det er for you med... Nej. Hvad hedder det? Der har vi ikke kommet var det nu, jeg skal grine? Der kom nu. Kom nu. Jeg skal komme nu. 50 Cent og hvem? Wallah, tag sammen, hun skal smutte, hun skal nå på sig, så du må ikke interview. Hvad er Justin Bieber sut med pik? Okay, kom nu. Vi tager det lige igen, fordi du ved, når du skal klippe, så kan du ikke lave det, kan du? Jo, jeg kan godt klippe. Hvad hedder det nu? Højre med, du skal lige høre. Hvad er jeres bedste oplevelse med rap? Det var Rap Kings. Rap Kings, ja. Vandt du? Ja, jeg vandt. Du vandt her i Odense? Ja. Men ikke i København? Og jeg var ved at vinde i KBH. Men du tabte over Emilio. Emilio, du tabte sgu. Der blev det så. Nej, også Emilio faktisk. Var det han bare hans backup? Nej, hans backup, ja. Men han hedder Chopsku. Fortæl lidt om Sahata Crew. Og... Ved du hvad? Hør her derude. Har I set den nye mikrofon Danmark har skabt? Nej, det er faktisk ikke Timberlake. Kan du huske, da vi sad i bussen? Nå, det var ærmer. Ja, den her. Ja, den her derude. Kan I se den? Snak. Den her. Hvor den hænger. Det slænger og bringer. Og giver dem derude et fuckfinger. Aha. Hvad synes du om? Den er fucking grim ligesom dig. Undskyld. Prøv at være med at spytte sig sej nu, når hun siger, at du skal tænke på rapper som noget. Hør her. Lad os gøre det videre, man. Jeg vil gerne lige fortælle jer, at for lidt eksplanation. I har hørt mig derude, og det er mig, der styrer YouTube og Facebook. Jeg har
fucking 2000 venner, mand. Og Twitter. Og du kan følge os på Facebook og Twitter. Og vi æder dig som pom. Fritter. Ja. Var det det? Nej. Jeg skal flække 2 vers til alle de der rapper. Så kom, gør det nu. Okay. Jeg flækker dem nu. Okay. Fuck og ryg. Fuck at være en boss. Rygning kan dræbe, det kan min punchline. Os. Du får sent på det. Ja, hvis du sagde ikke noget. Jalla, igen. Anna, hvor fuck og Jeg skynder jer, jeg skal nå i bus, Rygning mand. kan dræbe, og det kan med punchline også. Okay, kom. Fuck og ryg. Fuck at være en boss. Rygning kan dræbe, og Det det kan kan... min punchline også. Aha. Okay, var det det? Colgate! Okay, jeg står